Mette. Hej. Hvordan går det med dig? Ja, jeg har haft det bedre. Du har haft det bedre. Hvordan med smerter? Har du ondt nogle steder? Ja, jeg har ondt i maven. Ja, de piller du fik tidligere, de har ikke gjort det, synes du? Jo, lidt synes jeg. Ja. Men ikke sådan. Jeg kan stadig mærke. Men synes du har tid og overskud til, at vi kan snakke lidt sammen nu? Ja, det vil jeg gerne. Det lyder godt. Ved du hvad, så henter jeg lige en stol. Ja. Så skal jeg ikke lige hejse de sengekør op, så du kan få hende over og ligge hos dig? Jo. Så sætter vi lige sådan en fast her. Ja. Bare lige for en sikkerheds skyld. Hvorfor? Det er bare sådan, så hun ikke falder ud. Ja, Jeg ved godt, du holder fast på hende, men ja. Nej, det var godt. hun er simpelthen så sød. Har I tænkt på et navn endnu? Ja, hun hedder Anne. Hun hedder Anne. Det er også et sødt navn. Det tror jeg også, vi passer godt til hende. Ja. Du får hende derovre. Hun er simpelthen bare så dejlig. Ved du hvad? Jeg bliver lige din medpatient om at gå ud, så vi lige kan få lidt ro og fred. Okay. Undskyld, kunne jeg bede dig om at forlade stuen lige et kort øjeblik? Ja, jeg går bare ned og finder en kop kaffe. Det lyder rigtig godt. Tak for det. Og jeg kan se, det falder dig helt naturligt at sidde med hende. Ja, det er da lidt svært, synes jeg. Hvordan føler du det, når du sidder sammen med hende? Altså, jeg har det jo godt med det, men det er da svært ligesom at reagere på hende, og hvordan man skal gøre det. Ja, sådan noget med at tolke hendes signaler. Hvordan synes du det er? Det synes jeg er svært. Det kan Men være jeg svært. prøver jo. Ja, det vil være sådan er det for alle nye møder, fordi man har jo ikke prøvet det før, men hvordan skulle man vide det? Det er jo en ny situation, synes jeg. Det kommer af sig selv hen ad vejen, og du også vil føle en større, det vil øge tilknytningen til hende. Du vil komme til, at den vil gradvist øges, og så vil du også få nemmere ved at tolke dine signaler. Ja. Det kommer af sig selv. Det ser meget naturligt ud, kan jeg se, som du holder hende der. Så er det bare vigtigt, at de nyder hinanden og holder en masse øjenkontakt med hende og snakke med hende. Så vil du også føle, at I knytter til dig bånd til hinanden. Ja, hun kan godt se, altså kende mig, eller hvor kan hun det endnu? Det kan hun faktisk allerede nu. Okay. Spædbørn, de kan mange ting. Du kan også prøve, hvis du griber efter hendes hånd, så vil hun gribe efter dine fingre. Ja. Det er sådan nogle reflekser, som nyfødte har. De har det lige med det samme. Okay. Hun ved ikke, hun gør det. Nej. Men sådan er det bare. Okay. Det er sådan, at man giver overlevelsesmekanismer faktisk. Ja. Men ellers så synes du, der er ikke nogen spørgsmål eller noget sådan? Det er ikke sådan rigtigt. Jeg synes, altså situationen er jo bare svær. Ja. Altså det er noget helt nyt, og jeg har jo ikke selv haft nogen før, så det... Nej, du har ingen erfaring her med spædbørn? Nej, altså jeg har kun læst i den bog, jeg fik udleveret, og så har jeg nogle veninder, der har født, men jeg har jo ikke været tæt på dem. Nej. Hver dag eller noget. Nej. Så det er nyt. Ja, det er helt normalt, at man føler sig lidt forvirret og utryg, og du har lige født. Det var også lidt dramatisk fysisk, kan man sige, og det er selvfølgelig lidt forvirrende og utrygt til at starte med. Men altså, vi er her jo, og du kan jo altid spørge om hjælp. Ja, tak. Men jeg kan se lige nu, at du har lidt smerter. Ja, ting, det gør så, det. altså, jeg vil gerne snakke mere med dig om tilknytning og om spædbarnets behov. Men jeg synes, vi kan tage det lidt i små bidder. Ja, jeg kan godt se, at du har brug for at hvile nu. Ja. Ja. Tak. Så jeg synes bare, at I to skal nyde hinanden. Og så vil jeg lade få lidt fred. Okay, tak for det. Så sætter jeg klokkesnoren, den sidder her. Så kan du bare ringe, hvis du har spørgsmål. Tak for det. Vi ses med det lidt senere. Hej hej.